Hej og velkommen til den første video her på min RC-kanal. På kanalen her der lærer jeg lidt om, hvordan man justerer sin bil, så den kører perfekt. Alt fra 1 til 8 til 1 til 10, så du også kan få lidt erfaring. I dag der vil jeg vise jer, hvordan I præcisionsjusterer jeres støddæmper, hvis I har støddæmper med skruegevind. Her har vi nu en ujusteret bil. Nu skruer jeg nemlig lige støddæmperen eller fjederen helt i bund her. Så kan I se, nu er der mere mellemrum i den side end der i den side. I skal kigge på mellemrum fra skrueringen her til toppen af støddæmperkanten her. Vi skal tjekke, at de er præcisionsjusteret, altså at der er præcis lige meget hårdhed i hver side. Her der har vi fronten af min bil. Vi har de to støddæmpere, og det er faktisk dem vi skal kigge på. Her der har jeg en topnøgle. Hvis jeg sætter den ind i mellemrummet her, så kan jeg nu se, at der er lige meget mellemrum mellem toppen af støddæmperen og den her metalring, som sidder på skruegevindet på støddæmperen. Så sikrer jeg mig bare, at den her krydsnøgle kan være i mellemrummet. Hvis den lige præcis kan være i det mellemrum her, så ved I, at der er så meget hårdhed i den side, og I kan sikre jer, og så sikrer jeg, at der er lige meget hårdhed i den anden side, ved at sætte samme ende af krydsnøglen i den her side. Så kan I se, der er lige meget mellemrum i den anden side også, mellem toppen af støddæmperen og metalringen. Så kan I så sikre jer, at jeres bil er justeret præcist lige meget i hver side på støddæmperne.